Hvad, Lukas? Må jeg se et jordbær? Numsedans. Åh nej. Må jeg se en Lukas? Yay! Så han laver en lidt skævt, ligesom en landing. Må jeg se en Mathilde? Ja, det er så. Det står, det står bare. Det er ligesom det elektrisk. Ja, lad os se en Lukas. Det er sjovt, han kører så skævt. Må jeg se en appelsin? Lukke en appelsin. Peberfrugter. En agurk. Den er lang. Altså Mathilde, er du bare gået Jeg tror, hun... helt agurk? Hold kæft altså. Og en fjollemås. Bøvs. Har du lavet Gangnam Style? Gangnam Style.